welcome to my video ya di hola Indonesia's Yoga Fest ya ini yang biarnya so di hola ya we are all parties movie Indonesia Indonesia's dance family so so ya tradition for Indonesia sudah ya som vi blev sunget af Birgis kor. Værsgo til Birgis kor. Joy. Joy. Okay. Beberapa tahun terakhir ini untuk mengadakan koordinasi kepada rekan-rekan Kristen yang ada di luar Pulau Silan, Bulan di Kota Horsens. Banyak tantangan dan cobaan di dalam mengadakan organisasi ini. Oh, belum pakai handphone. Saudara-saudara terkasih, setiap merayakan Natal, Bapak sama Husin, Bapak Husin Chen, Tesco. Band in Spisne. Så er det tid til, at Birgis skal forberede dig og have penge til næste år. Og formanden siger, at han har allerede begyndt at spille, for han har set, at de har de store penge med i aften, og det glæder vi os til at se mere til. Jeg skal lige bede alle herrene, vil alle herrene lige rejse sig op. De herrer, der ikke begår dansk. Please gentlemen, please rise. All gentlemen, please rise. Von der Kamp, ja, einer aus Deutschland, bitte aufstehen. Ja, danke schön. Jeg vil bare lige være helt sikker på, Svende, at I ikke sidder på tegnedrengen. Så sæt jer lige ned igen, stille og roligt. Please sit down, easily, quietly. Og så har vi ligesom fået luftet pungen. For nu skal vi i gang med en aktion. Hvor hurtigt kan punkten komme op i øvrigt? Nej, det er langsomt, mand. Det er langsommere end når udlændingeservice arbejder. Kom nu. Okay, Oliver, hvad starter vi med? Oliver, han har fundet denne her. En guldbar fra Fort Knox i USA. Kunne det være? Det kan også godt være en mursten fra dengang, man rev jagtvej 69 ned her for et par år siden. Alle sammen med mig der, mine damer og herrer, må vi så lige få et kongebud. 100 bud. 100 bud. Oliver, kan du holde den her? Hold den op, så de hele tiden kan se den. 100 kroner bud. Hallo? Det gik ganske stå her. Kom, 100 kroner. Hvad siger du? 100 kroner er der ikke nogen højere? Ikke nogen højere? Ah, hvis du er en guldbar for Fort Knox, kom nu. Det betyder jo sådan set også, at I får kun stegt sild til næste års julefest. 100 kroner er brugt, mine herrer og herrer. 100 kroner første gang. 100 kroner anden gang. 150. Hvor var det? Det var der 150 kroner, så er vi ved at komme der, ja. Men der var her 150 kroner herovre fra den rige mand, der sidder der. Han er så høj nu, fordi han sidder stadigvæk på sin tegnebog med den der, hvor vi er mindre. 150 kroner er på første. 150 kroner anden. 150 kroner tre gange solgt til den herre dernede. 150 kroner. Og Oliver, hvad har du så på listen?
en ny bil, det er det ikke. Men det kan være alt muligt andet. 25 kroner er bygget. Der er bygget 25 kroner her fra scenen. Har vi nogen højere? 50 kroner. 50 kroner er bygget. Ja, 50 kroner. Er der andre? 55 kroner, det kører nu, hva'? 100 kroner. Formanden siger 100 kroner, han vil så gerne penge i kassen. Jeg elsker den formand. 100 kroner er på det her oppe på rækkerne. 100 kroner er nogen højere. 500 kroner er budt hernede, mine damer og herrer. Hvad siger I så? Hey, 500 kroner er budt, mine damer og herrer. Er der nogen, der kan slå den? 500 kroner første. 500 kroner anden. 500 kroner tredje gang. Så til den dame, der sidder her. Hvem er det? Og Oliver, hvad finder vi så? Så har vi en ny damehat, vil jeg tro, hvis ikke man pakker den ud. Er det Thomas? Det er en meget tung damehat, ja det er du så. Og hvis man pakker den ud, så er det pludselig noget helt andet, det vil sige, det er en genbrugsting den her. Kan vi få et bud? 50. 50 kroner er budt herovre, ja. Vi har hørt 50 kroner her, er der nogen højere? 100! 75 kroner er budt her. 100! Var du sagde 100, der var 100 kroner dernede? 120 kroner herfra. Er dig, der har købt den? Det kan være, der er nogen, der ved, hvad der er i. 120 kroner er budt heroppe på første række. 130 kroner! 150! Jeg kan gå hjem i aften, mand. Jeg får ikke lov til at komme hjem. 130 kroner! Er der nogen højere? Er der nogen højere? 150! 150 får det! Ja, det er godt! Er nogen højere end 150, min damer her? 159 kroner! Hold op, jeg håber, at kassereren har regnmaskinen med i aften. 159 kroner til den her, der skal have en sommerhat med hjem i aften, min damer her. 159 første! 159 anden! 159 en damehat solgt til den her på 159 kroner! Okay, så har vi den grønne, den miljørigtige pakke. Så er det miljøfolk, der står op på bordet og stemmer højt i de store beløb. Miljøet hænger ikke på træerne. 50 kroner, hvor var det? Det var den ene røde, lyserød. Ja, 50 kroner er budt. 100! 80 kroner kommer herop fra, er der nogen højere, mine damer og herrer? 150! 150 kroner, nu snakker vi et sprog, jeg forstår, mine damer og herrer. 150 kroner, er der nogen højere? 200 kroner, hvor man skal have penge i kassen i aften, mine damer og herrer. I kan høre det, I kan mærke det, I kan føle det på ham. 200 kroner for formanden. Miljørigtig gale. Er der nogen højere end 200 kroner? 200 første. 210 kroner til herr Petersen, der sidder herovre. Han vil også gerne have noget med hjem i aften, det kan jeg godt forstå. 220 kroner. 230 kroner, mine damer og herrer. Nu bliver det ligesom fiskeaktioner. Kom så, der bliver jeg færdig herovre. 230 kroner. Er der nogen herovre, mine damer og herrer? 230 første. 230 anden. 230 tredje gang, jeg har solgt til Peter. Og så kommer Oliver med overraskelsen. Nemlig en fingerring til elefanten, mine damer her. Aldrig tidligere set, men den er tung. Den rasler. Det er en dejlig pakke. Den skal med hjem. Har vi den? 80 kroner. Vi har en mand med en sommerhat, der skal have noget, der passer til neglene også. 80 kroner, og den er næsten solgt til ham. Er du nogen højere? 150! 150 kroner! Skal vi køre fiskeaktion igen, mine damer og herrer? 150 kroner var det lige nu. Hvad sagde du? 125! Ja, men der er budt 150 derovre, så det er lige. Du må nok vente til den næste pakke, mine damer. Det er okay. 150 kroner derovre til den, der sidder og filmer i øvrigt, tror jeg. Eller også om langsynet, det kan vi jo ikke vide jo. Mine damer og herrer, nogen højere end 150 kroner?
180 hernede. Var du højere end 180? 200 kroner bliver der budt op fra den lyserøde, mine damer og herrer. Det er så det kører nu. 200 kroner, mine damer og herrer. Er nogen højere? Nogen højere end 200 kroner? 200 kroner første? 200 kroner anden? 200 kroner, den er solgt til den lyserøde, der sidder deroppe. Og det er meget, meget vigtigt, for ellers så kommer formanden ikke til at sove i nat, hvis ikke der kommer penge i kassen. Men ja, tak for gode ord og orden, og det var en ren fornøjelse, som du var der. Er I juleglade? Ja! Hvad lover det med juleaften, herre? Nu! Nu! Nu? Ja! Jeg troede, det var den 24. Nej! Er det ikke den 24? Nej! Nå, hvor mange løde har I åbnet julekalenderen? Okay, hvad skal I åbne i morgen? Leon, okay, ja. Hvad med dig? Det er jo slet ikke nogen julekalender, vel? Det burde, okay, det er også en sagt ting, det vil jeg sige. Det er en meget sagt ting, så det vil jeg også ønske mig, hvis jeg har dig. Det er helt sikkert. Du har også fået det, du. Louis, så er du bespillet på fjernsynet. Okay? Også en bil. Og du kan også spille med. Ah, du bliver stærk dødser, ja? Ja, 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 ja. Ja, hvad skal du spille dig? Vi var i natten. Niks! Vi var hårdt niks! Ja. Dein far, der er i sukkerne. Baby, baby. Hør dig til. Gracias.